I stedet for at uploade artikler og bøger til Absalon, kan du lave en pensumliste bestående af dybdelinks, det vil sige direkte links til elektroniske ressourcer, som er tilgængelige via Rex. Dermed overholder du altid reglerne for copyright. Denne instruktion gør dig i stand til at lave dybdelinks dels på baggrund af en DOI, en Digital Object Identifier, og dels på baggrund af en stabil URL, også kaldet et permalink. Lad os starte med dybdelinks på baggrund af en DOI. I dette eksempel har du fundet et tidsskrift via Rex. På udbyderens hjemmeside browser du dig frem til den ønskede artikel. Her vil du ofte finde en DOI. En DOI befinder sig oftest på artiklens titelblad, men samtidig i selve artiklen. Når du har fundet en DOI, skal du kopiere den og indsætte den i dybdelink-generator. I feltet til højre genereres et dybdelink. Dette link kopieres og indsættes på pensumlisten i stedet for at uploade artiklen. Hvis et elektronisk materiale ikke har nogen DOI, vil der være et permalink eller en stabil URL. Dette er endnu lettere. Kopier blot linket og indsæt det på pensumlisten. Dermed er der direkte adgang fra pensumliste til kilde. God fornøjelse.